Hej. Det er episode 2 af Gun Gaming. Så var jo det meget godt gang. På min kanal Gun Gaming. Og regner med, at vi skal spille på den her tid. Og selvfølgelig specielt det kommer snart. Hvis I ser på Pro Games kanal, som jeg har abonneret til, så kan I gå ind og tjekke, at der er allerede kommet noget Counter-Strike ved ham. Men han er sådan en, der lægger musik på mange af sine videoer, så jeg ved ikke, om jeg gider at følge ham. Jeg kommer op til sådan en nak for det meste, tror jeg. Det er sådan, ja. Jeg skal også lige lave det seng der. Jeg har spillet Minecraft i så lang tid. Jeg har overvejet mange gange, jeg har filmet mange gange, alt muligt. Jeg har overvejet at lægge på YouTube. Jeg synes, det tog for lang tid. Så nu. Jeg tror mig sammen den her gang. Og så var det fint. Så gør jeg det. Men min film kommer nok ikke til at vare over 10 minutter. Jeg synes simpelthen, det er for langt, jeg må uploade. Og det må man lige leve med en gang. Og så må der komme nogle flere afsnit om dagen, eller et eller andet. I kan bare sige til, hvis der er noget, der er gået galt. Altså jeg er med glæde filmer. Indtil videre. Der kommer nok 2-3 om dagen, eller sådan noget. Sådan cirka i starten her, i første 10 video. Og det vil være hyggeligt. Der kommer kvælden, der er lige åben. Klokken er 12:12. Søndag den 18. november. Jeg skulle gøre det her nu. Kyllinger. Kom her, det fucking kyllinger. Det er dejligt. Dejligt. Jeg skal også lidt græsker. Der er næsten lige ved Halloween. Næsten. Men det gik der. Jeg kan ved, I kan gå ind og se Gexus på der med Obelix, hvis der. Det kan jeg se, der er bare sådan nogle Halloween ting. Det er faktisk meget sejt. Den her Minecraft, de begynder simpelthen at lave årstiden bedre. Måske, jeg glæder mig måske til at se til jul. Ellers er jeg med en creeper grund med nisse herude eller sådan noget. Det er faktisk fucking awesome. Og selvfølgelig, altså som jeg sagde i den sidste video, jeg gør ikke det her for at få subs. Jeg gør det for at have det sjovt og for at spille. Der er mange, der bare gør det for at få subs. Det synes jeg ikke er sjovt. Du skal simpelthen lave ind i det. Spil normalt, det er ikke sådan. Du skal ikke bare sådan tænke, ej, jeg skal sgu bare filme bare for at få subs. Bare for at komme ud af gigs på et eller andet tidspunkt. Hvad fanden er det for noget? Det er jo altså, jeg er en nybegynder. Jeg indrømmer det gerne. Min intro er dårligt lavet, den bliver bedre på et tidspunkt, når jeg får hjælp af mine venner. Hvis jeg får det af en af mine venner. Ellers vil mine venner være så dårlige her. Indtil jeg finder ud af køber noget, eller indtil jeg finder ud af eller noget. Så jeg bruger et program, som er gratis. Jeg skal ikke lige have penge i øjeblikket. Og jeg kommer til at spille med mine venner meget. Pro Gaming for eksempel. Mange andre gange har sat filmer og sådan her på YouTube. Og jeg bliver nødt til at nævne, min yndlings YouTuber er så meget Benny One. Ikke XP Game, men Benny, han er altså meget bedre. Ikke fordi det giver sådan dårligt, jeg ser ikke tit. Jeg så også Benny One tit, men Benny One slår han totalt til hver en tid.
Jeg vil bare gå ind og læse, hvad jeg skal hedde. Nå, der er en flagmus. Hallo? Okay, okay, vi skal jo craft lidt. Hvor er det noget til craft? Det er svært, så vi går her. Ja, de går bare med der. Men ja, altså i princippet er det her, at det er bare løgn. Det er bare løgn, det er bare løgn, det er bare løgn. Ej, seriøst. Det skete bare ikke. Ved I hvad, jeg kommer tilbage, når jeg er derhenne. Nej, det gør åbenbart ikke. Nå, men det var i hvert fald alt for den her let's play.